velkommen til årets dilettantforestilling. Jeg vil samtidig benytte lejligheden til at bringe en varm tak til vores annoncører. Det er dem, der har annonceret det program, som vi har fået udleveret, forhåbentlig også her til generalprøven. Så må vi sørge for det. Uden dem ville det jo slet ikke kunne lade sig gøre at spille dilettant her år efter år. Det er faktisk sådan, at vi til næste år har 30 års jubilæum, så det er noget, vi ikke kunne have gjort uden dem, og vi glæder os til næste år og kunne sige hjertelig velkommen til Dilettant. Jeg vil ønske jer rigtig god fornøjelse og sige velkommen til Plante Smil og Plante Solskin. Tak. Når jeg ser på skønne blomster, dukker svundne minder frem om den gamle milde gartner i mit hjerte barndomshjem. Jeg skal aldrig glemme denne dybe, rene stemme. Jeg har elsket den engang, og jeg lyttede, når han sang. Plante smil og plante solskin, plante sang i alle sind. Skabe værde om til fest, og lukke lys og glæde ind. Smil og sang og mange blomster, lukket frem af havens jord. Fra de høje grønne bjørke lød et muntert fuglekor. Det var eventyrs rige for en lille bitte pige. Jeg har elsket den engang, når den gamle gartner sang. Hvor er det en velsignelse, at de er i så godt humør, Rasmussen. Hvad siger fruen? Ja, den er jo galt med min hørelse. Ja, det ved jeg da godt. Jeg elsker parken her, og de dejlige blomster, som de planter. Ja, det gør jeg sandelig også. Ja, det har jo været hele mit liv. Ja, jeg startede jo under særlige søkilde. Ja, det var jo deres svoger. Ja, et dejligt menneske. Han gav mig lov til at bo her, indtil jeg lukker mine øjne. Ja, det er bare mærkeligt med datteren, at hun slet ikke viser sig. Det er ikke set hende siden hun var 5 år gammel. Ja, det er da underligt, at hun ikke vil gense dette herlige sted. Men jeg hører da fra hende af og til. Hvad hører de? Ja, hun skriver da til mig en gang imellem, men aldrig noget om, hvor hun er, eller hvornår hun kommer hjem. Besynderligt. Nå, men hun dukker jo nok op en dag med en ridder ved sin side. Ja, giv det dog var så vel. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig at hilse på hende, inden jeg lukker mine øjne. Ja, jeg har faktisk kun set hende siden hun var spæd. Ja, der kom jeg på besøg her ret ofte. Ja, tiden den går, og vi bliver gamle. Ja, det må de nok sige. For den Hagenfeldt, deres kaffe er serveret. Jamen, jeg ville så gerne have den herude i parken i dette dejlige vejr. Kaffen er serveret på frøkenens eget værelse, hvor tid er virkelig ikke til den slags opvarmning. Jeg er helt alene om det hele. Men i dag skulle vi da endelig få en ny pige, hvis hun så altså er til noget. Hvad var det, hun havde at brokse over? Ja, det var også forkert af mig, at jeg ville have kaffen her ude i parken. Men det kunne ikke lade sig gøre. Nå, ikke. Nej, hun skal jo nok have nok at se til. Havde det været inspektøren, der havde spurgt, så havde hun sprunget som en kakelak. Nej, Rasmussen. Noget skal de ikke sige, for en gætter er skam en virkelig dygtig dame. Hun er en galhovedet satan, er hun, og det kan hun godt få skriftligt.
Fy, Rasmussen. I sådan et dejligt vejr, der skal vi alle være glade. Ja, farvel, farvel og tak. Tak for denne smukke park. Ole, kan du ikke trække Nicodemus ned til træning? Ja, det er sgu dejligt vejr. Det skal du have ret i, min dreng. Pokker der også. Kan du ikke trække Nicodemus ned til træning? Nå, skal man nu bruge sin tid på sådan noget pjat? Ja, jeg skulle jo ellers have plantet de der blomster. Hvor skal jeg holde parken, når jeg ustandselig bliver jaget til noget andet? Ja, det er også det glade vanvid. Det er Lindholms søn, der har hesten, men han ved jo næsten aldrig på den. Nej, han er jo så omså, at han formentlig ikke kan sidde fast i sadlen. Så Ole, når Lindholm ikke kan se sønnens skavanker, så må han jo om det. Ja da. Men så træsker jeg af. Nå, hvad har det for at sende Ole afsted? Om jeg begriber, hvad han skal gå her og nus rundt efter. Ole er da en stakkel. Stakkels, siger du. Hej, han er et skvalderhoved. Og jeg kan ikke forstå, at inspektøren ikke har hældt ham ud for længe siden. Det vil da være synd at fyre Ole. Han holder jo pakken her på mønsterværdig vis. Ja, men det var ikke så længe. Hvad mener du med det? Ja, det må Lindholm nok hellere fortælle dig. Det kan du vel lige så godt. Du plejer da ikke at rende med en halv vind. Altså, frøken Hanfeldt har fået et brev i dag fra godsejerinde. Og hun vil have sløjfet parken og en del af skoven. Det skal... Hun må have flere penge ud af det. Hvad fanden skal hun med alle de penge? Sløjfe parken og skoven? Hun må være forrygt. Bestemt, ja. Men hun råder og regerer enevældigt. Hvis man da for pokker bare kunne få fat i hende og få talt med hende. Men de siger jo ingen aner, hvor hun opholder sig. Alle de penge, vi kan skrave sammen, bliver sat ind på hendes konto. Hold da op. Jeg er godt nok skarp i dag lige i øjnene der. Det blev også noget højbenet i går aftes. Det er helt guds under, at jeg ikke fik smadret bilen på vej hjem, selvom det var tæt på. Kan jeg få noget kaffe? Dig, Mogens. Havde du det sjovt i nat? Ja tak, den stod på glående pæle. Kan jeg ikke få noget kaffe? Helt sort, så det kan klare begreberne. Så skal jeg straks komme med noget kaffe til dig. Goddag, jeg hedder Sonja. Jeg er den nye pige, der skal starte her. Jamen, så velkommen der her til alle herlighederne. Jeg er Mogens Lindholm, søn af den gamle Lindholm, som regerer her på stedet. Ja, goddag. Jeg hedder V-agenter og er deres forsatte her på slottet. Godset. Hvad vi nu skal kalde det. De kan følge med mig, så skal jeg vise dem deres værelse, og så kan jeg sætte dem ind i arbejdsgangen. Jeg håber, de er lidt mere pligtopfyldende, end de forrige 2 rendemasker, jeg har haft. Ja, jeg skal gøre mit bedste. Søde frøken Kælder. Hvornår får jeg det vand, som de lovede mig? Ja. Jeg er jo ikke noget 1000 ben. Men nu har vi jo fået en ny pige, og så hjælper det vel lidt på det. Har de forresten set det brev, jeg har lagt til dem? Nej, det må jeg da ind og læse. Jamen, det er da nok for min jæse. Nå, jamen, det er den nye pige. Jamen, de ser da vældig sød ud. Ja, slet ikke til at kimse af. Ja, det er ikke nok, at man ser godt ud. Man skal også kunne bestille noget. Nå, du taler måske af erfaring. Skal jeg komme med din kaffe? Kom, frøken Sonja. Ja, du kan sende Sonja ud med kaffen til mig. Det er fint. Ja, her er så dejligt herude i parken. Ja, den danske natur, den er men nok pragtfuld. Ja, især når det pjask regner. Hvor kan du dog sige det? Du er kommet op, din dødnægt. Så små slag, de store koster penge. Ja, du må vide det med de slag, du slår. Ja, du er snart så slemt forsummet, så du dårligt kan se ud af øjnene. Jeg skal til at have en kop kaffe. Vil du have en kop med? Tror du, jeg har tid til at sidde og underholde dig?
Hvad tror du ikke folkene ude på godset tænker, når du kommer ravende hjem hen på morgenstunden, fuld som en pave? Skulle du ikke lade være med at rage paven ind i det her også? Det er helt ordentligt. Du må se at finde dig en ordentlig pige, så du kan få noget ud af tilværelsen. Vilhelm, du har også. Der kommer en kop mere. Tak, ellers tak. Hør mere, har du forresten fået sendt den invitation til godsejer Stens? Ja, det har jeg. Der er også kommet brev tilbage. De kommer alle 5. God fri på vel. Skal vi have de sure reps med til fest? Ja, det bliver en køn fornøjelse, men man må vel bøje sig i støvet. Hvad siger I til, at jeg inviterer nogle af mine venner med? Jeg ser sandelig helst, at du forskåner os for dine svigerbrødre denne gang. Nå, mine venner kan jo ellers godt indstille sig fra fællesfodringen, hvis det skal være. Det må du hellere lade vente, Mogens. Vi får vist fremmed nok en dag. Jeg tror, vi bliver 32. Ja, det vil sige, vi har ikke noget svar på komstformen. Ej, er de også inviteret? Ej, dem håber jeg altså melder afbud. Du skal ikke blande dig i arrangementet, Mogens. Bevares, jeg kan jo blive helt væk. Ja, det skal du slet ikke forsøge. Jeg får blandt gæsterne, så skulle det jo gerne være en, der falder for din charme. Ja, det ville jo være godt, hvis du kunne få lidt mere fast grund under fødderne. Hvad med dig? Du er stadig ude efter den gamle der. Så er det godt, Mogens. Jeg må vist hellere ind igen. Der er jo masser at tage sig til, og hun skal sætte sig ind i de forskellige. Jeg lader hende endelig tage fat. Vi skulle jo nødt have mere end én driver her. Undskyld, jeg forstyrrer. Hvad vil du? Se her, inspektør, det er angående hesten. Hvilken hest? Nicodemus. Ja, det er min. Hvad er der med den? Ja, den er løven. Hvad er det? Ja, forvalteren kom og sagde, at jeg skulle trække den ned til træning. Så skud da for satan. Videre. Ja, og der var ingen, der kom og red på den, og så pludselig så rev den så løs fra mig. Det var da satans. Jamen, det gjorde jeg også. Jeg spænede afsted. Ja, det må have været et kosteligt syn. Du er vel klar over, at det kan være en bekostelig affære? Ja, især hvis du skal give mig en ny. Ja, du må være forrygt. Du skovler da godt med penge ind sammen med ham advokatsnuden. Luk din fordømte mund, hvis der er nogen, der hører, hvad du siger. Ham? Han har travlt med alt muligt andet. Men jeg skal jo have lidt kompensation for at holde min kæft. Ja, du er en dejlig søn, det skal jeg love for. Ja, du er verdens allerkæreste far. Hvor er hesten nu? Den fløj afsted ud over kløverne og lige ned i mosen. Ned i mosen? Fordøm den menneske, så er Nicodemus jo færdig. Jamen, jeg kunne jo ikke gøre for det. Jeg kan jo ikke svømme. Ud, siger jeg. Ja, det er en ulykke, det er det. Men de har vel forsikret hesten. Ja, forresten, gamle, har du forsikret den? Nej, for du rider jo aldrig på den hest alligevel. Nå, ja, vi ser tiden an. Det kan være, at jeg finder på noget andet i stedet for. Nå, så kan det jo være, at jeg kan fortsætte med at plante blomster. Forvalteren ordner det andet. Satans også. Jeg havde nu regnet med at sælge den krikke, fordi vi mangler penge. Ja, hvad er det for noget? Er du begyndt at sælge ud af mine ejendele? Det er da det værste, jeg har hørt længe. Den her kaffe, den er jo ikke synderlig stærk. Jeg tror, jeg skal have lavet en lille kaffeknægt ud af den, bare lige sådan for at komme på højkant igen. Herre Lindholm! Herre Lindholm! Jamen, det er forfærdeligt. Begynder hun nu også? Jamen, min niece har sendt mig et brev. Ja, og hun skriver, at halvdelen af skoven skal ryddes, og parken skal ryddes. Ja, det bliver min død, det her. Ja, jeg ved det. Jeg har selv fået et brev med en til, men den unge dame, hun skal bruge endnu flere penge. Men hvad skal hun dog bruge alle de penge til? Ja, hun har nok truffet en eller anden stort, der nasser på hende. Nej, det er da forfærdeligt. Hvordan
hvordan kan vi dog få det uvæsen til livs? Nå, ja. Jamen, hun ruinerer jo fuldkommen dette dejlige, kærevarme gods. Vi står magtesløse. Godset er hendes. Ja, hun kan skalte og valte med det, som hun vil. Det er forfærdeligt. Ja, men hvis parken den skal ryddes, og ja, jamen det bliver min død, dette her. Og hvad med den gamle gartner? Ja, han får sin afsked. Det kan ikke være anderledes. Det er stakkels menneske. Han er da tjenlig til at gå på pension efterhånden. Nej, det er grusomt. Det er grusomt. Jeg har fået en forfærdelig hovedpine. Altså, jeg går ind og hviler mig oven på det chok. Ja, så det er sådan, du skraber flere penge sammen denne gang, hva'? Ja, men udmærket idé. Du har min velsignelse, lille far. Ja, det var overmåde små datter. Ja, så bliver der flere basører til farmand her. Det koster jo lidt, når jeg sådan skal holde min kæft. Når du er færdig med kaffen, så skal jeg tage koppen med ind. Nej, jeg skal have lavet en lille sort ud af den, du ved. Så hent lige snapsen inde i fryseren. Hvad siger fru Jette dog til det? Ingenting, når det er til far her. Jamen, jeg skal nok høre ad. Ja, og så sig til hende, Aritrollen, at du skal komme herud og holde mig med selskab, mens jeg lige slupper færdigt. Du må være bims. Ja, det er sgu en laber lille lav, vi har fået os der. Det kunne være, at jeg skulle vise hende lidt af min charme. Ej, det var godt, jeg fandt dig. Det var lige dig, jeg skulle snakke med. Hvad fanden laver du her? Er du ikke blevet smidt ud en gang? Ja, vi kan altså ikke have alle godsets gamle piger rendende her. Nej, det kan I vel ikke. Det er vel heller ikke dem alle sammen, du har ligget i med. Hold kæft med det der. Du kan jo ikke lade mig være i fred. Ja, hvis du kommer for at søge din gamle stilling, så er den besat. Jamen, det er jeg ikke. Jeg kommer kun for at fortælle dig, at du skal være far. Ja, hvad skal jeg? Nej, så lidt snørter selvfølgelig ikke mig. Der har været mange andre i det embede. Ja, du kan sammen sove mig alt det, du vil. Jeg har jo efterhånden lært dig at kende, og det blev jo så altså min ulykke. Ja, Lili, hvis det endelig er, så er det jo ikke nogen ulykke. Du kan bare få det fjernet. Det er så nemt som fod i huset. Nej, det er det ikke, fordi jeg vil have barnet, og du kommer til at betale, gør du din fløs. Tænk, at jeg kunne være så dum. Ja, du skal ikke bebrejde mig for, at du er dum. Så sikker over at få det fjernet. Jeg fik skam en flaske. Undskyld, jeg ser, at du har gæster. Nej, hun skulle lige til at gå. Kom, så. Den nye pige her på Kærvej. Ja, det er jeg. Ja. Jeg er så din forgænger. Og jeg kan ikke kun advare dig imod det menneske der. Han er møgforkælet og udulig et og alt. Nå, der var der én ting, jeg kunne bruges til. Ja, men det vil du jo ikke vedkende dig, din sut. Farvel, og pas godt på fyren, det er det ikke går dig, som det er gået mig. Ja, og så kæft, nu gider vi ikke høre mere på dit bræk. Kom. Ja, I skal nok også slippe, men du slipper ikke for at betale. Det var da en ordentlig svage, du fik der. Ja, hun kommer og beskylder mig for, at jeg skal være far til hendes unge. Men så lidt snørrer man ikke mig, du. Det kan jeg sige dig. Ej, du har nok forstand på pigerne. Det skal jeg love dig for, min snut, du. Kom, sæt dig ned og lad os få det lidt hyggeligt. Du er sgu en sød pige, sådan godt skabt lidt over det hele. Ja. Hvis du, så må jeg jo rigtig nok være smiret, for du har sikkert forstand på dit ene. Ja, det skal jeg love dig for, du. Kom, sæt dig ned hos far. Jeg hører jo lidt om, at du skal være far. Hold mund. Nå, det skal måske være tæt til din. Kæk er man også, hva'? Ja. Nå. Men jeg bliver altså ikke herude. Det må vente til en anden dag. Vi har meget travlt. Så long. Ja, der er sgu smut i øjet på hende der, du. Sagens også, den gamle dulle skulle komme rendende og ødelægge det midt i det hele. Bliver det nok lidt sværere at komme i kanen med hende der, det. Nå, jeg må ind og smukseres lidt, ellers sker der i hvert fald ikke noget. Ej, nogle tømmevand, det er helt vildt. Og nu er han da heldigvis gået. Hvad skal jeg stille over? Hvad skal jeg gøre, Ole? Det er jo tid, min pige. Jeg tror ikke, det var længe før hele korthuset falder sammen. Har du nogen steder at bo? Nej, det har jeg ikke.
Jeg aner ikke min levende råd. Jeg ved sørme ikke, hvad jeg skal stille op. Vi skal nok få sat den kærl på plads. Stol på det. Og indtil der kan du gå ned hos mig. Jeg mangler en lille husand. Ja, der er jo nok at tage fat på. Nå, her er du, Ole. Hvor brænder det? Jamen, det er jo Lili, vores gamle pige. Hvad bringer der dog på disse kanter? Ja, jeg måtte tale med Mogens Lindholm. Har han gjort dig fortræd? Ja, det kan man godt sige. Jeg skal have et barn, og han er far til det. Men han vedkender sig selvfølgelig intet. Nej, det kan jeg levende forestille mig, den fløs. Ubegribeligt, at Lindholm bliver ved med at have ham gående. Hun flytter ned hos mig. Jeg trænger til et lille lanseben. Det er godt med dig, Ole. Du får dig vist et chok. Jeg skal fyre dig. Det er ordre fra inspektøren. Hvad siger du? Den forstod jeg ikke rigtigt. Hvor skal jeg fyre? Der er ikke den sommervaren. Du er sagt op fra den første. Sagt op? Hvad skal det sige? Ja, det er græsligt efterhånden. Parken her skal ryddes og lægges ud til landbrugsjord. Og halvdelen af skoven skal også væk, for der kan blive flere penge til det hjerteløse menneske, der ejer godset her. Jeg forstår det, den der kan. Hvorfor kommer hun aldrig selv hjem og ser det dejlige sted, inden hun beordrer alt det? Ja, det er mildest talt ufatteligt. Skal jeg virkelig ikke mere passe parken her? Det tror jeg nu alligevel, at jeg skal. Der er noget i gær, og det svarer jeg ikke for. Og ikke alt, det går jeg ærligt til. Men nu holder jeg i hvert fald fri for i dag, og så går jeg hjem sammen med pigen her. Ja, gør du bare det. Jeg har ordnet det med hesten. Dyrlægen måtte skyde den. Hvad må du byde? Du har sgu da ikke noget at byde på. Det er redsomt med hans hørelse. Men går du bare med ham hjem, så må vi se det andet. Jeg skal nok være der behjælpelig, hvis der bliver noget. Tak, Peter. Hvad skulle jeg dog gøre uden jer? Om Mogens skal være far, ja, hvorfor ikke den døde? Goddag, og velkommen til Kærvang. Du er den nye pige, går jeg ud fra? Ja, det er jeg. Men hvem er du? Ja, jeg har snart truffet så mange mennesker. Jeg er forvalter her og passer alt ved landbruget, naturligvis med fornøden hjælp. Hvad er det, jeg hører? Skal parken herude nedlægges og lægges ind under landbruget? Ja, det er der vist kommet ordre om. Den gamle frøken Hagenfeldt er helt ude af sig selv. Det er vel nok synd. Det er jo ufatteligt, at dette kvindemenneske, der ejer godset, kan handle så let sindigt. Halvdelen af skoven skal også ryddes, for at der kan blive flere penge til hendes luksuriøse liv. Jeg forstår det, hvem der kan. Ja, det kan ikke blive ved på den måde. Inden længe kører vi helt på grunden. Vi må vist tale lidt nærmere sammen om det her. Måske så vil du vise mig bedriften, når det er fyreaften. Med største fornøjelse. Hør, Sonja. Står du herude og fjaser? Jeg kommer nu, frøken Hagenfeldt. Frøken Gelder. Jeg skulle bare hilse på forvalteren. Nå, han har måske heller ikke noget at lave. Jo, jeg har rigeligt efterhånden, som folkene i bedriften afskedes. Men det er i hvert fald ikke noget, du skal bekymre dig om. Du har vist rigeligt at gøre derinde. Skønt jeg har bemærket, hvordan du smisker for inspektøren. Du for skammede fyre. Skal du få betalt? Det skulle du vist aldrig have sagt. Nu er hun lynende ej. Ja, det var dumt af mig. For det er jo dig, det går ud over. Og det skal du altså ikke tænke på. Jeg lader hende blot skælde og vender det døve øre til. Nå, men farvel med dig. Vi ses altså i aften. Det skal være mig en fornøjelse. Spil med en sød pige. Hun er meget for god til at gå her og spille sin ungdom. Og høre på det spektakel til Vera Gelder. Ja, hun ligger derinde og sunder sig. Det havde nær slået hende helt ud, da jeg fortalte, at parken skulle ryddes. Ja, der er mange træer her i parken. Og skoven ude ved Vingene kan også give en god skinning. Ja, det lyder jo meget lovende. Sæt dig bare ned. Hallo? Er der nogen? Inspektøren kaldte. Ja, advokaten og jeg ville gerne have en whiskysjus. Bare spørg frøken Gelder, hvor det er. Ja, det skal jeg nok. Hvad er det for nogle størrelser? Ja, det er den nye pige. Ja, Vera. Hun har ham ikke så længe i gangen. Nej, det kan jeg forstå. Men der er noget andet, der ikke er så godt. Hvad er det? Det er din søn Mogens.
Jeg hørte til morgen, at han havde været større drikkekalas i aftes. Ja, jeg har også haft fat i ham. Men desværre så har han en klemme på os, og så er det lidt svært at sætte ham til vægs. Hvis han får taget over sig i sådan en brand, så er det altså ikke godt. Goddag, advokat Mathisen. Ja, I ville jo have en lille whisky-sus. Lille? Vi har da aldrig snakket om, at den skulle være lille. Nej, bestemt ikke. Nej, det må jeg virkelig også selv om. Men er der ellers noget nyt, Mathisen? Nej, jeg hører jo, at alle parter har modtaget det sidste brev. Jeg vil gerne have lov til at tale med inspektøren. Kan du ikke se, menneske? Jeg er optaget. Jeg har ikke tid nu. Jo, tak. Jeg kunne da godt tænke mig et lille glas. Er han åndssvag? Nej, han er stokdød. Men jeg tror, han vil have et glas whisky. Jamen, så giv ham dog et lille glas, så han kan drukne sorgen. Han har jo lige fået sin afsked. Ja, når vi ikke skal have nogen park, så behøver vi jo heller ikke nogen gartner. Det er jo ret indlysende. Tusind tak, og tak for, at inspektøren er i det humør. Ja, det er godt med de brøv. Ja, hvis der ellers er noget, så siger de her blot til. Et glas til? Jo tak, det siger jeg da ikke nej til. Kan der så komme afsted, tror du? Jeg skal altså tale med inspektøren, og det er meget nødvendigt. Ja, så må du vente til jeg er færdig med advokaten. Hvad? Er han afkat her? Det var da morsomt. Han er håbløs. Skål, Konrad. Hvad det var, jeg ville sige? Når nu vi får alle pengene ind for træet, hvad gør vi så med dem? Rolig menneske, den person. Ja, han er stokdød. Pengene skal selvfølgelig ned på den konto, vi har i Schweiz. Når vi har fået lavet dette sidste nummer, så bliver vi udlandsdanskere, og så kan de ellers passe sig selv herhjemme. Vi rejser ned et sted, hvor der er dejligt varmt hele året, og så lever vi som baroner. Ja, det er jo meget godt alt sammen. Men jeg har jo ikke nogen sikkerhed. Ja, jeg kender jo ikke engang nummeret på den konto, hvor pengene er. Ja, du kan snyde mig noget så læsterligt. Altså, vi har vel hele tiden arbejdet på lige fod, og du må stole på mig. Når vi rejser, skal du vel have hende for en gælder med. Hun er vist yderst varm på dig. Ja, jeg har prøvet at holde en hen med snak. Men vi stikker af uden hende på slæb. Ellers tak. Må jeg ikke snart kan få lov til at tale med inspektøren? Han bliver ved, så lad ham dog spytte ud. Hvad vil du så, Ole? Du har fået din afsked, men det kan jeg jo ikke gøre noget ved. Ja, det er ikke det. Jeg vil blot lade inspektøren vide, at jeg har fået Lili, vores gamle pige, i huset. Og hende må inspektøren altså hjælpe med lidt penge. Hun skal nemlig have nogen. Skal hun have et barn? Hvad kan jeg gøre ved det? Jeg er jo ikke far til det. Der vanker ikke en øre. Nej, hvis der er inspektøren, der ikke far til barnet. Men det er til gengæld hans søn. Og så mente jeg jo... Siger du? Er Mogens? Ja. Hvad er det? Det kan skabe bryderier. Du må sikre denne dame nogle penge, så vi kan sikre, at hun holder mund. Ja, knægten skal ikke få for lidt. Stik du bare af, Ole. Det ordner sig. Tak for det, inspektør. Jeg vidste jo, at jeg var kommet til den rette mand. Den forpulede knægt. Det er ligefrem drøjt. En stuepige er ikke om misundelig. Sonja, min søde pige. Vil du ikke gerne lige hjælpe mig et øjeblik? Inderlig gerne, frøken Hagenfeldt. Sengen er. Der var en ordentlig brænder. Jeg skulle heller aldrig klogere.
er det dig, Mogens? Ja, jeg håber, du kan genkende mig. Skønt, at masken er noget udtværet. Du skulle altså holde op med det udsvævende liv. Du ødelægger dig selv i bund og grund, og det kan overhovedet ikke være sundt. Hold nu op med alle de moralprædikener. Man skal leve livet, mens man er ung og morer sig. Når man først er blevet lige så gammel og rynket som dig, så er det helt forbi alligevel. Og det skal man finde sig i. Ja, tror du ikke, jeg ved, at du har en arstreger for med den gamle? Ja, nok er jeg til tider noget omtoget, men den har jeg regnet ud for længst. Altså, hvis din far og jeg kommer godt ud af det sammen, og agter gifter os en dag, så gør vi det uden at spørge dig først. Gifte, ja. Tror du virkelig på den Villand? Du er da lidt mere end naiv. Nej, min far han gifter sig aldrig med dig. Jeg kan ikke få noget kaffe ud i haven. Der er sgu alt for lummert herinde. Nej, er det dig med lille lamsebamse? Kom herind i fars brede favn og få en lille krammer. Nej, det har jeg ikke tid til i dag. Så finder vi ud af det senere. Nej. Nå, der er de. Ja. Hvor har de været? Ja, jeg var blot inde og hjælpe frøken Hagenfeldt et øjeblik. Mm-hmm. Jeg har godt nok lagt mærke til, at de smisker meget for den gamle frøken Hagenfeldt. Jeg smisker aldeles ikke, men frøken Hagenfeldt er jordens dejligste menneske, og det har taget hårdt på hende, at parken derude skal nedlægges. Ja, men det er noget godsets ejerinde har bestemt, og det kommer hverken dig eller frøken Hagenfeldt ved. Men vi må alle sammen rette os efter det. Ja, det forstår jeg godt, men derfor kan den gamle frøken da godt have brug for lidt trøst, når nu hendes kæreste minder forsvinder. Ja. Lever vi jo ikke i fortiden. Og for øvrigt, så skal hverken dig eller frøken Hagenfeldt blande jer i det her. Men når de er færdige herinde, så kan de servere kaffen på frøken Hagenfeldt. Kaffen til nogen Lindholm skal jeg nok selv tage mig af. Ja, det skal blive ordnet. Men ved det samme, jeg taler med dem, så vil jeg gerne bede om fri eftermiddag. Jeg skal til byen, jeg har nogle ærner derinde. Ja så. Hvad skal de så der, om jeg må høre? Ja, jeg skal ind og købe lidt undertøj og det slige. Du har været her en uge. Det er sandelig noget hurtigt, du er udgået. Nå, stik du bare af. Men husk, du skal være hjemme, så du kan servere aftensmaden. Ja, det skal jeg nok. Så vil jeg lige høre, det kan vel ikke lade sig gøre for et lille forskud på lønnen? Altså, ved du nu hvad? Vi plejer altså at aflønne vores personale månedsvis. Men jeg skal tale med Lindholm og høre, om jeg kan gøre noget. Der kom de nok til at tale over det, min gode frøken Gelder. Men jeg reddede mig en tur til byen, og det skal vel nok blive dejligt. Dag, Sonja. Når inspektøren er her ikke? Han er måske på kontoret? Nej, jeg har lige gjort rent derinde, men og han var ikke derinde. Ja, det vil sige, at jeg har lige været inde hos frøken Hagenfeldt et øjeblik. Og så kan han jo godt være gået igennem. Det er også lige meget. Det var nu mest for at få en snak med dig, jeg var kommet. Med mig? Det er vel nok pænt af dig. Ja, jeg vil gerne invitere dig ud en dag. Jeg er der så velbeslået, at jeg har bil. Det siger jeg sandelig ikke nej til. Fordi du er sådan en flink fyr. Jeg er ikke sådan en driver som ham derude i haven. Men jeg skal forresten til byen i eftermiddag. Nå, jamen, så kan du køre med mig. Jeg skal alligevel ind i frøhandlen og have en snak med dem. Er det rigtigt? Må jeg godt køre med? Jamen, det er en aftale. Tak for det. Hvad søren, Sonja? De er ikke færdige herinde endnu. Jo, det er jeg. Og for at styre deres nysgerrighed, frøken Gelder, så kan jeg oplyse, at jeg er kommet for at tale med inspektøren. Ham kender du vel? Frække fyr. Altså, jeg kan godt sige dig. Ham skal du tage dig i vare for. Ja. Det er måske dem, jeg skal tage mig mere i vare for. Peter vil tale med dig. Han er inde på kontoret. Jeg skal så sandelig også tale med ham. Han har for øvrigt lige været frygtelig uforskammet over for mig. Ja, hver eneste gang pigen er i nærheden. Måden de to skulle have et godt øje til hinanden. Det ved jeg ikke. Men det er vel så naturligt, hvis det er tilfældet. Ja, sådan er vi mennesker jo. Vilhelm, hvornår skal vi til giftes? Ja, nu skal vi lige have brækkerne til at falde på plads. Ja, vi er i fuld gang med rydningen
af skoven, og ja, om 14 dage, ja, så går vi i gang med parken. Ja, Mathisen, han har faktisk solgt det hele på forhånd. Ja, så skal vi bare have det afsted. Og så holder vi. Ja, så går den vist ikke længere. Så damper vi af til sydens varme og, og hygger os resten af livet. Og jeg glæder mig. Ja, og Peter, ja, ham siger jeg bare op. Ja, vi skal jo spare, hvor vi kan. Ja, bare giv ham billetten. Så må jeg vist ind og se til frøken Hagenfeldt. Nej, dig, min elskede. Det var da hyggeligt, var. Kom her, så lad os dig. Nå, du gør modstand? Ja, jamen, det er bare der mester for os. Kom, sæt det ned. Nej, jeg hader dig. Nej, vi skal bare hygge os lidt. Nej. Hold os op med din arsmør. Nej, ikke ud. Jamen, Peter, hvad sker der nu med dig? Der kan ikke ske mere, end der er sket. Jeg har fået min opsigelse. Jamen, så rejser du jo. Jamen, hvem skal jeg så hælde mit hoved til? Så holder du af mig, Sonja? Ja, jeg elsker dig, Peter. Jeg svigter dig ikke, og jeg skal nok finde dig en anden plads. Jamen, så rejser du altså ikke før til den første. Nej, indtil da skal jeg nok passe på dig. Nu fik frøken Hagenfeldt slet ikke sin kaffe. Den lømmel. Ja, det var godt Peter var i nærheden. For ellers så var jeg vist blevet den lille. Hør, Sonja. Hvad laver de? Ej, altså. Mad til klodset pigebarn skal man så sandelig lede længe efter. Jeg kunne ikke gøre for det. Nej, det er besværligt. Nå, jeg må ud til bedriften. Hvad laver Sonja dog? Hun er så klodset. Jamen, jeg har jo sagt, at jeg kunne ikke gøre for det. Jamen, jeg kom med bakken her til frøken Hagenfeldt, og så kom den unge Lindholm og tvang mig ned i stolen der, og jeg kunne jo ikke styre ham og bakken. Og ja, så skete det altså. Forulæmpede min søn dem? Nej, det er noget, han ikke får. Peter, forvalteren, han kom og smed ham ud. Men nu har jeg vist fået det hele med. Så må jeg ud efter noget nyt kaffe. Den forpulede knægt. Han har snart lavet så mange numre. Men nu skal det også snart være slut. Ja, vi stikker af. Så kan han rende rundt her for lud og koldt vand. Ja, han kan gå på bistanden. Ja, så er det ikke sikkert, at der bliver til alle hans fornødenheder. Goddag, inspektør. Er det ham, det døve asen? Ja, det er bare Ole. Vi skal altså ikke have Mogens med, når vi rejser. Nej, det er helt sikkert. Det var dog dejligt. Hvad vil du, Ole? Vi har ikke noget at arbejde. Gå du bare hjem. Det var de penge, som inspektøren lovede Lili. Nå, det var det. Ja. Jeg har jo ikke nogen garanti for, at det passer. Hvad siger du til det? Selvfølgelig passer det da. Så siger jeg det da ikke. Men de kan jo tage med hende selv. Hun er lige herude. Kom, Lili. Goddag. Skal vi nu have det kvindemenneske inden for dørene igen? Ole siger, at inspektøren lovede at betale mig, da advokat Mathisen var til stede. Men det husker inspektøren måske ikke. Jeg skal jo have et barn, og Mogens Lindholm er far til det. Ja, det er nu kedeligt. Nå, det her. Ja, det er det i hvert fald for mig, for jeg kan jo ikke så godt forlange, at Ole skal forsørge mig. Der er vel bistand. Ja, de er da ikke for klog. Det første, de spørger om, når jeg kommer dernede, det er jo, hvem der er far. Og så bliver han stævnet til at betale. Vi må nok snakke lidt om det. Ja, snak gør det ikke alene. Jeg vil sætte penge på bordet. Kom med ind på kontoret. Siger han noget om, hvor meget du kan få? Ja, vi skal snakke om det inde på kontoret. Sørg nu for at få det godt betalt. Han har sikkert råd til det, sådan som han har udpint godset. Det er dog mageløst. Hvorfor smider du ikke ham ud? Lad ham dog snakke. Der er jo ikke en, der regner og tror på, hvad han siger.
Kom ind på kontoret. Duftede ellers dejligt af kaffe, da pigen gik forbi, men det var åbenbart ikke til mig. Nej, jeg tror, de skal ikke have nogen kaffe, når de taler den rapkæftede piges sag. Ja, ganske fortrinlig, og lille stink snaps i, ja, det smager jo dejligt. Jeg sætter mig ned her. Det er jo overrejsende. De skal ikke have nogen kaffe. Og jeg har tid til at rende her og varme dem op. Ja, det troede jeg da ellers. De har da stået herinde under hele samtalen, der slet ikke rager dem. Ja, de skal vel ellers småfolk. Det, om jeg dog vil høre mere på deres uforskammeligheder. Jamen, det siger jeg da tak for, og et lille stykke ostemad, ja, det smager jo også dejligt. Ja, man sidder jo dejligt i de her stole. Ja, det er jo ikke sådan nogen, jeg sidder i til hverdag. Det er dog håbløst med dig. Du skal ikke have noget. Hvor er det dog synd af dig, min pige, at jeg må have lov til at køre med dig ind til byen. Ja, det kan frøken Gelder da ikke have noget imod. Nej, vist ikke. Så behøver hun da ikke at kigge efter mig så længe. Nå, jamen, der sidder jo den gamle gartner. Ja, hvad laver de her? Ja, jeg sidder og venter på min kaffe. Ja, jeg skal have kaffe med et par ostemader til og en lille snaps i kaffen. Har frøken Gelder sagt ja til det? Ja, det er hende selv, der har tilbudt det. Ja, nu skal jeg gå ud og hente til dig. Ja, det er altså også grusomt. Jeg kan ikke glemme, at vi skal have sløjfet parken her. Jamen, pigebarnet, jamen hun må jo være forrygt. Ja, det er nok kuppelkatar, tror jeg. Men lad os nu se, de er jo ikke gået i gang endnu. Nej, men Lindholm siger, at de starter om en uge. Nå. Hør, hvad er det her for noget rablende skørt noget? Hvad hun siger? Er hun blevet skør? De skal aldeles ingen kaffe have. Er det så forstået? Og kan de så komme ud? Skal jeg ikke have nogen kaffe? Nej. Jamen, det lovede de der før. Og med et par ostemader til og en snaps. Vrøvl, siger jeg. Det er noget vrøvl i deres omtogede hjerne. Det er ikke noget værtshus, det her. Ja, de siger sgu noget. Det ville jo egne så godt som værtshus herinde. Så kunne alle vi honorationer jo møde op her. Nå ja, så giv ham dog den kop kaffe, frøken Gelder. Jamen, han er jo en stakkel, når han ikke kan høre. Stakkel, siger de. Ja. Nej, og det er for øvrigt ikke noget, de skal blande dem i. Nå, bevares. Men i eftermiddag, så tager jeg med frøken Sonja ind til byen. Ja, så kan de da blive fri for mig så længe. Nå, det er sådan en forlystelsestur, man skal på. Nej, jeg fortalte blot frøken Hagenfeldt, at jeg skulle til byen, og så ville frøken gerne med. Ja, det var simpelthen det hele. Og forvalter Plæsner kører for os. Ja, så. Jamen, så vil jeg da ønske damerne en rigtig god tur. Men husk, Sonja, at være hjemme, inden der skal dækkes bord. Ja, det skal jeg nok. Får jeg snart den kaffe? Han bliver en pind til min likhiste, det menneske. Ja, så håber jeg, at de holder aftalen med Lindholm. Nej, så hører de fra min sagfører. Ja, vi skal nok klare det. Kom, Ole, vi skal hjem nu. Ja, vi skulle jo ellers have kaffe. Hvis du bliver, så kan det jo være, at du får en kop med. Det tror jeg ikke. Det er frøken Galt, der får næring til. Han bliver ved, det skøre menneske. Hans hjerne var fuldstændig. Han slået klik. Ja, vi skal jo hjem nu. Ja, han må jo gå ned til at slippe nogle skillinger. Du har vel fået taget ham rigtig godt i skægge. Ja, vi er kommet overens. Og nu har jeg ordnet det med din far. Det var jo dig, der skulle stå til regnskab. Med far? Har han også en aktie med? Han er måske helt svigtet gamle frøken Gelder.
Så er det godt, Mogens. Et eneste ord til for dig. Så smider jeg dig på porten, og så kan du få lov til at sejle din egen sø. Nå, hvis jeg kender dig ret, så lader du nok være med at dumme dig så meget, for så ved du jo, hvad det ender med, ikke? Altså, Mogens, vi har altid behandlet dig pænt. Så synes jeg, det er en ualmindelig tarvelig opførsel. Nå, det er det. Hvad så med din opførsel, din gamle overophedede matrone? Man burde egentlig... Nej, jeg skal have noget at styrke mig på. Ja, jeg tror nu, at jeg vil gøre ind og gøre mig i stand til turen. Og hvor jeg dog glæder mig. Skal jeg gøre rent i spisestuen? Ja, vi skal jo have gæster næste lørdag. Ja, bare forsvind. Det er snart mageløst, så fræk Mogens er over for dig. Ja, han ved, at han har en klemme på os. Ja, i det øjeblik, at han lader et ord falde til rette vedkommende, så er vi leveret. Men vi må bare se at dysse ham ned og snakke ham efter munden. Nu var det ikke så længe mere, så stikker vi af. Og så skal vi to nyde vores store kærlighed under skyldfalder. Så er der lang pause. Det er spændende godt gjort. De har ikke vist sig endnu. Hvordan hvor er jeg på den mor selv? Er der snart noget foder? Nej, det var også længe. Sonja, hun er ikke kommet tilbage nu. Og hun nyder sikkert livet sammen med Peter. Det var han ikke gjort noget ved. Det er han alt for genert til. Nej, lige på og hårdt, det er den bedste fremgangsmåde. Ja, det så vi jo unægteligt med kaffebakken. Jeg skide være med den. Hvis ham den rådne forvaltersnude ikke var kommet, så havde jeg lært hende lidt hundekunstner. Hvorfor er du dog sådan, Mogens? Kunne du dog ikke finde dig en ordentlig pige og holde dig til hende? Altså nu næste lørdag, der skal vi jo have fest. Og der er også pæne unge piger iblandt. Ja, pæne og kedelige, ja. Det er sgu ikke noget for mig. Men hvordan kan det forresten være, at vi sådan skal have sådan en stor fest for hele egnens spidser? Er det sådan et afskedsgilde? Afskedsgilde? Jeg forstår ikke, hvad du mener. Ja, du forstår vist udmærket, hvad jeg snakker om. Du er den gamle, jeg vil stikke halen mellem benene. Jeg forstår ikke, hvad du mener. Jo, I stikker af, og så kan jeg gå her for lud og koldt vand. Man må sige, at du har en livlig fantasi. Ja, og du er skide varm på den gamle. Det er jo en påstand, du har fremsat nogle gange efterhånden. Men hvis din far og jeg sådan kommer godt ud af det sammen, hvad kan du så have imod det? Ja, så æde min gamle hat på, der er lusk med i spillet. Du skal ikke æde nogen gammel hat. Nu skal jeg sørge for, at du kan få noget mad. Du er noget trættekær. Ja. Sikken en varme. Ja, det var da lige ved at smelte. Men hvor har vi dog haft en dejlig tur. Ja, det har vi. Ja, undskyld, vi kommer lidt for sent. Ja, tiden den at spille med rent fra os. Ja, det tror jeg. Bare se at komme i gang. Den unge Lindholm er ved at dø af sult. Ja, bare pas på, min pige, ellers så æder jeg sgu dig. Nej. Det ønsker jeg ikke. Du har prøvet at voldtage mig en gang. Det ønsker jeg ikke skal gentage sig. Du aner ikke, hvad du taler om. Du har ikke klap forstand på erotik. Nej, men jeg ved, hvad kærlighed er. Nå, der fik du den, Mogens. Og jeg kan godt fortælle dig, at du kan godt holde op. For jeg tror, at den unge Sonja, hun er forelsket i forvalter Plesner. Ja. Den tidligere forvalter Plesner, han er afskediget nu. Altså, hvad er det dog også for noget, det hele? Det er snart ikke til at finde ud af noget som helst. Men jeg fik da købt mig en dejlig kjole.
Nå, du skal måske også ud og hente dig en lille filajs. Din slemme dreng. Sådan en gammel kone som mig. Men derfor så kan man da godt se en smule nobel ud. Ja, hver sin lyst for sine penge. Jeg foretrækker en lille en til halsen, så skide være med, om der er hængrøv i buksen. Nej, må vi da så lige få kammertonen. Og jeg kan godt fortælle dig, at min afdøde svoger, han var en meget nobel mand. Og den slags udtalelser er aldrig før blevet fremsagt her i denne stue. Nej, men nu lever vi jo ikke i oldtiden mere. Sproget udvikler sig jo, og så må man jo følge med. Men Sonja fik også handlet. Ja, hun er nu en dejlig pige. Ja, så god og hjælpsom som nogen. Men jeg forstår bare ikke, hvad det var, hun skulle ind til politiet efter. Til politiet? Ja, hun var inde og tale med dem. Men jeg var selvfølgelig ikke med. For jeg skulle jo ikke have noget med dem at gøre. Nej, jeg ventede hende på en café sammen med forvalter Plesner. Jeg er den tidligere forvalter. Ja, I skal se. Hun skal sgu nok også have nogen, så var hun ude og lede efter faren. Nej, du da ikke skammer dig. Du da væmmelig at høre på. Nå, men jeg må da hellere gå ind og hænge min kjole op, så den ikke bliver krøllet. Ja, jeg tror sgu, jeg er født træt. Altså, ved du nu hvad? Man smider da ikke benene op på bordet. Det kan du se, jeg gør. Det er det eneste, der hjælper, når jeg er træt. Det har noget med blodcirkulationen at gøre, men det har du ikke forstand på. Ved du hvad? Jeg synes, du skulle tage og sætte dig ud i haven. Der er meget mere behageligt. Og så får du din mad derud. Okay. Hvis bryggen ikke kan tåle at se mine sure tænder, så lad gå det. Men husk, jeg skal have 2 guldbajere ud. Mindre kan ikke gøre det, lille husjomfru. Jomfru. Ej, vi må altså snart afsted. Den knæk bliver dog værre og værre. Ja. Her er så maden til den unge Lindholm. Ja, han er ude i haven. Ja, jeg skal altså ikke voldtages en gang til. Nå, ikke? Så er der mig. Der sætter jeg grænsen. Det er dog den mest uopdragende fyr, man kan tænke sig. Nej, så er Peter rigtig nok en helt anden. Ja, så kommer jeg med dem. Sonja, hæld lige 2 guldøl ud i køleskabet. Ja, nu skal jeg være der. Jeg er med at være færdig. Og jeg synes, jeg trænger til lidt føde. Ja, man bliver nu sulten her, så når færdes ude hele dagen i det fri. Ja. Men lige i øjeblikket, der er vi ved at fodre Mogens af. Han er jo som sædvanligt fræk og tølperagtig. Ja, det er pokkers, man skal have så meget bøvl med den knægt. Er Ulrika og pigen kommet hjem? Ja, og ved du hvad? Ulrika, hun fortalte noget. Hun fortalte, at Sonja havde været inde på politistationen. På politistationen? Hvad må hun skulle der? Det kunne være rart nok at vide. Frøken Hagenfeldt fortalte, at de havde været inde på politistationen. Hvad skulle du dog derefter? Jeg havde tabt en ring, ja, og så skulle jeg høre, om de havde fået den indleveret som hittegods. Ring? Ja, en meget værdifuld ring. I hvert fald for mig, for jeg havde fået den af min mor. Jamen fik de så ring? Nej, de havde den ikke. Simon, går de ud med de øl? Ja, det skal jeg nok. Ja, for så fortsætter jeg med aftensmaden. Ja, gør det. Jeg er mægtig sulten. Jeg synes, hun blev lidt befippet. Det passer sikkert. Ja, hvad skulle hun ellers der? Nej, det er ikke godt at vide. Men det kunne jo være, at hun havde noget, hun skjulte for os.
Nu må vi jo heller ikke male fanden på væggen. Det er jo nok bare Mogens, der har givet os nogle nerver. Det er nok det hele. Hvor fanden bliver de ødelagt? Ja, de kommer nu og blev dog forskrækket, at jeg tabte dem. Ja, hvis vi ikke havde Mogens i vores nærhed, ja, så gik det nok noget nemmere. Men han ved, at han har en klemme på os. Og ja, han ved, hvad det hele går ud på. Og så vil han også godt have en del af kagen. Ja. Har du ellers talt med Mathisen for nylig? Næh. Ej, jeg regner da med at høre fra ham inden ret længe. Kom ind. Når man snakker om solen, ja, så skinner den. Jeg ved mig, du spurgte lige, om jeg havde hørt fra dig for nylig. Ja, hvornår går I i gang med parken? Ja, jeg skynder så meget på, jeg kan. Vi er ikke færdige i skoven nu, men om en uge vil jeg regne med. Men så går vi også til den. Jeg har allerede solgt hele møllen. Det var spændende hurtigt. Gider de at lige hente 2 øl til os? Ja. Hun vogter dig godt, skal jeg love for. Ja. Men nu var det ikke så længe, før vi stikker af. Der er nok nogle stykker, der får en lang næse. Ja, det er helt sikkert. Vi skal også til at skynde os, for jeg tror ikke, vi kan holde damen hen med snakken ret meget længere. Sidst jeg sendte hende penge, brokkede hun til over, at det var for lidt. Og jeg tror ikke, hun er meget for at høre på min forklaring om, at det er støje sider for landbruget. Ja, skal der blive noget til os? Ja, så er det jo begrænset, hvad der kan blive til hende. Jeg tror, vi skal se at komme afsted, mens tid er. Se, her skal I se. Dejligt koldt og lige fra køleskabet. Værsgo. Ja, varmen bliver sandelig ved. Ja, det er vist på tide, vi holder sommerferie. Skål! Ja, det skal blive dejligt med lidt luftforandring. Velbekomme. Jeg tror, inspektøren skal ringe efter dyrlægen. Den er gal med et par kvier. Nå, for pokker. Ja, det er jo desværre ikke Sonja, der er herinde. Nej, men de er her, der frøken Gelder. Hvad kan et mandfolk dog ønske sig mere? Ja, undskyld, jeg svinede vist. Men jeg kunne ikke lade være med at more mig. Den forvalter er jo ikke helt tosset. Den satte jo lige i solar plexus. Ja, undskyld. Men jeg forstår mig ikke på det advokatsprog. Men jeg ønsker ikke at være til grin for nogen. Nu bliver hun sur som en æggebrygge. Det må være altså undskyld, vi det. Det skal du slet ikke undskylde, Konrad. Hun bliver sgu nok endnu mere sur, når vi stikker af uden hende. Skål, du gamle! Ja, hvad synes de om min nye kjole? Den er sandelig nydelig. Ja, må jeg godt kan have den på til festen? Ja, det kan de i hvert fald. Kaffe! Nå, er det dig, Mogens? Hvad synes du om min nye kjole? Kan den mund gå an? Glimrende. Her i huset er det jo fastelavn hele året rundt. Ja, du behøver i hvert fald ikke at klæde dig ud.
Du ligner en klovn så ufriseret som du er. Ja, jeg vil jo nok hellere sige en vildmand. Så vil jeg helst være en vildmand med en kølle i hånden til at slå jer to kvindfolk ned med at trække jer afsted ved håret. Jeg sagde kaffe! Kan du ikke få Sonja til at give dig det? Jeg er lige i gang med noget til festen. Den skide fest. Hun er ikke derude. Er hun ikke derude? Jamen, det skal hun være. Jamen, så gå ud og se, om du kan se hende, for jeg kunne ikke se hende. Men måske hun er på lokum eller et eller andet. Nej! Hvordan er du da ikke skammer dig? Hvordan er det dog, du taler? Nu skal jeg give dig noget kaffe. Du kan komme med her. Du er da ikke til at være i nærheden af, så super du er. Godmorgen, frøken Hagenfeldt. Er det dejligt, Sonja. Ja, vi har sådan savnet dig. Jamen, jeg var blot nede i haven og give besked om nogle kartofler. Ja, der skal jo meget til, når nu vi bliver så mange. Ja, det skal der. Men hvad synes du om min nye kjole? Nej, hvor er den sød, men måske skal den lægges en lille smule op. Ja. Jeg tænkte jo netop selv på det samme, men det kan jeg ikke gøre. Nej, det skal jeg nok klare i middagsstunden. Vil du det, min søde pige? Hvor er det pænt af dig, og det er så pænt af dig, at du tager dig af mig, gamle kone. Ja, du er snart det eneste lyspunkt her i huset. De andre, de er der blevet så mærkelige. Tak. Ja. Jeg håber da, jeg kan blive ved at smile, og det tror jeg da, jeg kan, for nu har jeg truffet Peter. Ja. Han er en dejlig mand. Ja, han er så hjælpsom også. Men hvis bare nu, at Mogens han var lige så beleven som han, ja, så var det jo ikke nogen sag. Nej, det er synd, at han er så forkælet. Ellers så kunne han også være en nydelig ung mand. Nå, men jeg må ud. Ja. Men jeg tror da også, at den skal lægges lidt op. Ja, men nu må jeg gå ind til mig selv. Jeg kan ikke få øje på nogen. Nej, det er ikke det store fremmede. Måske er vi for tidligt på det. Ja, det må vi jo være. Må ikke vi skulle sætte os ned? Jo, det Ja, man sidder sgu dejligt i de her stole. Man føler næsten som om man er greve. Hvad for noget? Hvad sidder I her efter? Hvad siger hun i en havgassen? er bare ikke nogen her, så vi sætter os altså ned. Sæt jer ned. Jamen, hvem har bud efter jer? Hvad er det, hun skraber op? Hun spørger om, hvem der har sendt bud efter os. Ej, det var det sludder. Vi er da højt siden I inviteret. Hvorfor tror du ellers, jeg har taget mit pænt tøj på? Inviteret? Hvem i alverden har inviteret jer? Vi skal have stor fest i morgen aften, og både godsejer Stens og baronen fra Kongsholm kommer. Jeg har vel ikke tænkt jer at blande jer mellem dem. Det forstår jeg ikke. Vi er blevet tilsagt til at komme her, og endda på denne tid, og slet ikke i morgen aften. Vi har fået et telegram. Ole, hvor er det telegram, vi fik? Hvad for en skik? Byde folk ordentligt velkommen? Ja, men det sker der med et lille glas. Det kan jeg huske på sig i godsejers tid. Ja, det var dejligt. Og jeg optrådte som tjener. Ja, det var nu festligt. Godmorgen. Godmorgen. Hvad Søren, skal du ikke bestille noget? Jeg synes, du har statstrøje på. Jeg er sandelig højtideligt inviteret gennem et telegram. Der kan de selv høre, forvalterne er også inviteret. Forstår ikke et muk. Hvem har sendt de telegrammer? Godmorgen. Hvad er det her for noget? Jeg har fået et telegram om at møde her på godset klokken 10. Ja, både forvalteren og gartneren har fået lignende telegrammer. Jeg aner ikke, hvad det er for noget. Hvem har sendt dem? Ja, hvis det er en spøj, så er den noget malplaceret, når vi skal have den store fest her på lørdag. Hvad er dog dette her? Ja, det lå inde på mit bord, da jeg kom tilbage for at skulle skifte tøj. Må jeg se en gang? Den danske statstelegraf. Jo, det er et telegram.
med en indbydelse til at komme her kl. 10. Hvad venter vi på? Skal vi ikke have en lille velkomstbager? Sig nu stille, Ole. Er det en bisættelse, vi er kommet til? De siger sgu så alvorligt ud alle sammen. Ja, hvad fanden er det for en opløb? Skal der være bingospil? Mogens, er det dig, der har lavet det her nummer? Det kunne ligne dig. Ja, hvis du har lavet det her nummer, så gå til bekendelse. Jeg aner ikke, hvad I brøvler om. En rolig det hele selv. Ja, det kunne da lige pas, at der ikke bliver noget til os andre. Vær nu rolig, Ole. Der er noget galt. Der er ikke nogen, der har inviteret os. Ja, burde vi da inviteret, og så skal vi vel også have en lille en. Alle, der er til stede her, har fået et telegram om at møde klokken 10. Ja, jamen så er noget jeg det vist lige. Den er 5 minutter ikke nu. Har du lavet det her nummer? Nej, kur jeg ej. Men når vi nu er samlet, skulle vi så ikke have en lille en til halsen? Altså, vi skal ikke have noget som helst. Det er et beskidt trick, der er lavet. Kan kun bede alle om at gå hver til sit. Det må vi hellere så. Kom, Ole, vi skal hjem nu så. Nå skal vi til bords. Ja, jeg tror ellers, at vi skulle have en lille en, inden vi gik ind. Nej, hvad er dog det? Godmorgen. Godmorgen. Jeg håber, alle er forsamlet. Har de også fået et telegram? Nej, det skal mig, der har sendt den. Jeg hedder Jørgen Kronfeldt, og jeg kommer fra Kriminalpolitiet. Men ikke det var en idé at få lidt flere stole ind, så alle kan sidde nede under forhøret? Forhør? Jamen, hvad er det her for noget? Ja, det vil jeg da også gerne vide. Ja, men der er indgivet en politianmeldelse mod advokat Mathisen, inspektør Lindholm samt frøken Vera Gelder. Er de pågældende til stede? Ja, mit navn er Konrad Mathisen. Ja, Vera Gelder. Lindholm. Så gamle, nu vælter juletræet sgu, hva'? Jeg skal henstille forsamlingen til, at jeg ikke bliver afbrudt. Men vi må lige have de mistænkte til at sidde. Værsgo. Advokat Mathisen, jeg har en udtalelse om, at hverken parken eller skoven skal løses. Hvad siger de til det? Det forstår jeg ikke. Jeg har fået besked på det modsatte, og det gør jeg ud fra, at frøken Hagenfeldt også har. Jamen, jeg har netop også fået besked på, at de skal ryddes. Ja, det er rigtigt nok. Ja. Jeg har undersøgt godsets regnskaber, og jeg kan se, at ejeren aldrig har fået udbetalt de mange penge, som er kommet ind på driften og rovdriften. Hvordan vil de forklare det, advokat? Jeg kan kun henvise til forvalteren. Godset har formentlig ikke givet de mange penge, som ejeren fabler om. Det er jo løgn. Jeg har jo selv hørt de to her sidde og tale om en bankkonto nede i Schweiz. Er det for noget sludder? Manden er jo stokdøv. Ja, han er ikke til at råbe op. Han kan ikke have hørt noget. Altså, nu bliver det her snart for morsomt. Hvem har angivet en politianmeldelse? Og hvad er det for noget alt sammen? Er det en, der vil lave grin med os? Ej, så offrer jeg jo nok ikke rigtig lige helt min tid på det her. Der er skam rigeligt med sager om berigelsesforbrydelse. Berigelsesforbrydelse? Jeg har ikke fået en krone, og det tror jeg altid heller ikke, at Lindholm har. Nå, der kom nok en lille fortalelse, hva'? Vilhelm og elskede Vilhelm. Nå, det skal man finde sig i. Men hvilken ret afholder de det her fjollede møde? De kan jo ikke bevise noget som helst. Ej, men det kan jo være, at beviset kommer, når vi når lidt længere frem, skal du se. Ja, bare gå til dem! Rolig. Hvis jeg så kunne få ordet. Advokat Mathisen, kan de oplyse mig nummeret på den konto i Schweiz, som Ole Rasmussen påstår, at de har benyttet? Nej, for det er noget sludder. Og hvis der alligevel var sådan en konto, så må de vide, at jeg som advokat ikke kan afsløre en klings forhold. Javel. Med andre ord, der er kun et at gøre. Vi må jo tale med ejeren, Inga Søgilde.
som for øvrigt også har indgivet anmeldelsen. Dette møde er jo omsonst. Damen befinder sig i udlandet. Ja vel, de kan måske oplyse hendes adresse. Nej, for jeg har altid sendt mine penge til min brev til en postboks i udlandet. Ja. Med andre ord, der går lidt at gøre. Vi må nok hellere selv lade Inga-Lille Søkilde fortælle. Det er vist også på tide, at selskabet lærer hende at kende. Inga-Lille Søkilde, er de venlige at træde nærmere? Nej, jo. Ja, goddag alle sammen. Ja, nærmere præsentation er vist overflødig. Nej, Sonja, er du identisk med Inga-Lille? Ja, frøken Hagenfeldt, og hvis I husker rigtigt efter, så er jeg endda også døbt, Sonja. Ja, nu husker jeg det. Du blev jo døbt Inga-Lille Sonja Søkilde. Ja, det er helt rigtigt. Jeg har boet al min tid i udlandet. Ja, min far rejste jo til syden for helbredets skyld, men sygdommen var for fremskreden. Jeg følte mig tiltrukket af miljøet, så jeg blev dernede. Jeg tog kontakt til advokat Mathisen, der havde været fars rådgiver igennem mange år. Og han lovede at drage omsorg for godset her. Og han sendte mig også et beløb hver måned. Det blev dog stadig mindre og mindre. Og det er også medvirkende årsag til, at jeg rejste hjem for at se, hvordan det hele stod til. Og så tog de plads som stuepige. Føj for pokker. Ja, føj for pokker, frøken Gelder. Og være stuepige her i huset under deres regime. Ja, jeg læste tilfældigt en annonce i avisen, hvor man søgte en ung pige til Kærvang Gods. Ja, og så tænkte jeg, at det kunne være spændende at se det hele. Ja, sådan lidt fra en anden vinkel. Og det er jeg sandelig glad for, at jeg gjorde. For jeg har fundet ud af en hel del. Der, farmand, så bliver der heller ingen udlandstur til Sydens Palmer. Nej, men det var der nok ikke blevet alligevel, for advokat Mathisen har beholdt alle pengene selv. Ja, der findes slet ikke nogen bankkonto i Schweiz. Hvad gør der ikke? Ja, advokat Mathisen, deres klient giver dem lov til at afsløre nummeret på kontoen. Ha, de kan godt spare dem. Jeg har sørget for, at de nu ikke kan slippe ud. Kniver det, så giver jeg gerne en hånd med. Vi venter på det kontonummer, herr Mathisen. Jo, så må jeg gå til bekendelse. Jeg har desværre spillet en del på børsen og tabt mange penge. Jeg har taget dem fra klientkontoen, og min eneste mulighed var at indkassere godsets penge. Jeg venter revision meget snart. Derfor var det nødvendigt at fælde skoven og parken. Ellers kunne jeg ikke dække underskuddet. Din forbandede røverpels! Rolig, herr Lindholm, ellers bliver de lagt i håndjern. Advokat Mathisen skal sgu nok få sit draf, når retten har talt. Det vil altså sige, at vi skulle have været gift i udlandet. Ej, gud skulle jeg. Den gamle vil hverken eje eller hater. Skrækkelige menneske. Nej, frøken Gelder, jeg overhørte tilfældigvis en samtale mellem inspektør Lindholm og advokat Mathisen, hvor de talte om en rejse til udlandet. Og Lindholm, han frabad sig på det bestemteste at have dem med. Ja, rejsen den skulle sandelig ikke ødelægges. Er det rigtigt? Vilhelm, har du bedraget mig? Kan det være du fik? Men jeg er så sandelig også blevet bedraget. Når vi nu taler om bedrageri, så er det vist nok frøken Inga-Lille Søkilde, som bedrageriet er gået ud over. Angående dem, Mogens Lindholm, så kan jeg forstå, at de ikke direkte har været involveret. Nej, hold endelig mig udenfor. Der er heldigvis enkelte ærlige, retskaffende, trofaste, loyale, kønne borgere tilbage i dette land. Men ingen af dem hedder i hvert fald Mogens Lindholm og er bosiddende her på Kærvang Gods. Du har hele tiden vidst, hvad din far havde for sammen med advokat Mathisen, og du pressede penge af dem for at holde mund med din viden. Føj for pokker. Ja, undgå tiltale, det kan de jo ikke helt. Der bliver tale om en hel del penge, som skal tilbagebetales. Ja, ven. Man kan ikke plukke håret af en skaldet. Vel, far? Nej, det har du sikkert ret i.
Advokat Mathisen, klokken den er 10:24. De er anholdt. Der er ikke vej udenom. Betjent. Så vil jeg da godt takke alle, som har mødt op. Og en særlig tak vil jeg da godt rette til gartner Ole Rasmussen, som har givet mange værdifulde oplysninger. Det er jo opspil. Manden er stort døv. Ja, der er frøken Gælder. Jeg hører sgu lige så godt som dem. Men for at undgå Lindholms ejerskab, så udgav jeg mig som døv. Og det har skålet mig for mange skidebatter. Og jeg har til gengæld kunne lytte mig til rigtig mange ting. Sikke mennesker er i sit brød. Må ikke det var mig, der skulle komme med den udtalelse? Mødet er hævet. Til Lindholm senior og junior samt frøken Mere Gælder, så kan jeg mødes af lige meddel, at vi mødes i retten, ikke? Advokat Mathisen må jeg som sagt tage med det samme, og jeg kan oplyse, at jeg har en dommerkendelse, så jeg kan komme til bunds i hele deres menageri efter den betjent. Han er blævet og farligt skræmmet. Dem Lindholm og deres pragtfulde søn vil jeg gerne bede om at pakke og forsvinde her fra godset med det samme. Jeg har ligeledes dem, frøken Gælder. Ønsker jeg ikke at se 1 minut længere her i huset. Vilhelm, mit bøn. Tror du, han vil have dig på slæb, dit gamle rysterips? Så sæt du dig ned igen. Jeg skal ikke nyde noget. Jeg får vist rigeligt mere klar mig selv. Og dem, Ole Rasmussen, vil jeg sandelig gerne byde velkommen på ny. Ja, jeg håber, de fortsat vil pleje at passe parken her. Den er jo så køn. Ja, jeg havde luret mig, men de var frygten Søgilde. Det havde jeg ikke noget at greje. Jeg blev lige så overrasket som alle de andre. Og hvad angår Lille, ja, så vil jeg gerne, så tror jeg ikke, der bliver nogen penge at hente fra faren til dit barn. Så jeg vil gerne byde dig plads her i huset, så længe du vil. Ja, nu kan jeg da kende dig igen, min søde pige. Du er jo din mor om ad dagen. Jeg er så godmodig og hjælpsom. Og bestemt, når det skal være. Ja, det er bestemt ikke noget, der morer mig. Men en gang imellem, så er man jo nødt til at tage den strenge maske på. Nu siger vi tak, og så lusker vi her. Jeg skal da gå den alt med parken. Ja, så gør det godt her i huset. Tak for det. Så blev alt ved sat på plads. Ja. Jeg er lige dårlig nok. Sig mig, hvor blev Peter af? Ja, det ved jeg da ikke. Nå, men det må du nok hellere se over det. Ja, jeg går ind til mig selv. Peter! Peter! Peter, hvor blev du af? Nå, jeg kan vel ikke forvente at få stort mere med dig at gøre. Jeg er skuffet over, at du har holdt mig for nar. Jeg har da ikke holdt dig for nar, men jeg kunne ikke fortælle dig sandheden, før det hele det var afsløret. Det kan du da nok forstå. Jeg render ikke med sladder. Nej, det var muligvis også dumt af mig, at jeg ikke betroede mig til dig. Men ja, der var så meget, der rumsterede i min hjerne. Og det eneste, jeg vidste, det var, at du var god nok. Jamen, jeg elsker dig, Peter. Kan du da forlange mere? Du glemmer vist helt, at du ikke er stuepigen Sonja mere. Nej, jeg gør ikke. Og uanset hvem jeg er, så elsker jeg dig. Og så vil jeg bede dig om at være inspektør her på godset. Ja, og en skønne dag, så håber jeg, at du måske vil fri til mig. Sonja. Ja, jeg bliver altså ved med at kalde dig Sonja. Du er dog jordens dejligste pige, og jeg vil hellere end gerne følge dig til verdens ende. Jamen, det bliver der ingen grund til, for nu bliver jeg hjemme. For nu har jeg fundet den mand, jeg elsker. Nej, også det. Det har jeg vist aldrig oplevet. Nej, jeg er bange for, at hun har ret for en gang skyld. Den mand, der tør gå i lag med hende, er ikke skabt endnu. Men nu må vi se at få det hele på fod igen. Og du kan i hvert fald regne med, at jeg vil gøre mit yderste. Ja, vi skal bringe lys og lykkelige dage tilbage til Kærvang. Plante smil og plante sol. Jeg tror snart, at gartneren allerede er gået i arbejde. Ja, og han var endda i statstøjet.
Ja, klap, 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 klap. Så er der hårdt arbejde. Han er omme bag brændesuret hele sommeren. Ja. Og man kan høre, at han kommer ind. Det er altid dejligt, at man kan følge med i. Altså, det er også det, vi nyder ved at være på landet, ikke? Jo. Ja, men det er det nemlig. Ja. Så nu er du ikke mere så bleg. blegfisen. Ej, Mås, det er altså ikke værd, det der. Det kan du altså godt spare. Nu skal jeg lige hoste også. Nå ja. Jeg kommer her til det her. Som lignede mit også, når de skulle hedde Goldsmith til efternavn. Okay. Jamen det er også, det skal ja, jo også. Der scorede jeg mange point hos Annettes far, kan du tro. Det kan jeg godt forstå. Det er det. Hun er jo den eneste. Nu kommer instruktøren, kan jeg høre. Vi har jo også med hver. Det var ikke instruktøren, det var jeg. Nej, hun kommer nu. Ja, hun kommer nu. Jeg synes, du sagde frisør. Der hun farver mig jo simpelthen, der var flere forskellige farver op i. Ja. Så skulle du være... Ja. Forsøgskanin. Ja. Det er mange år. Det er mange år. Om det klæder dig også, altså du er jo også jeg kører hjem med bilen på et tidspunkt og henter cyklen i stedet for. Ja. Og det gør jeg nu herinde ret længe. Og jeg kan huske, at Julia, Det ender med, at Lokalhistorisk Arkiv, de skal overtage, hvad der er sket. Ja, nu skal jeg på Lokalhistorisk Arkiv, så gammel som jeg er, ikke? Jo. Jo, men faktisk så er det der noget, der kan komme på Lokalhistorisk Arkiv. Ja, på et, ja, det er det. Hvad nu det er 30 år, hvad der er sket i det gamle Skovbo, ikke? Jo. Ja. Gamle Skovbo Kommune. Skal jeg vente lidt, eller hvad? Ja. Okay. Jens, du kalder bare på mig på et tidspunkt, du gør et eller andet til mig. Ja. Hvem var det, der ringede med det der, hvis du ville skakke med det der smør på? Der var ikke nogen, der ringede, så jeg kom med det. Hen? Hen herude. Hen de støvler, jeg skal have på. Og så skal jeg ringe smørbrød. Ja. Nå. Hvad spillede de? Det var en af Jensen. Ja, det var min nephew. Ja, nephew. Ja, den er Ja, i lommen på min taske, der ligger nøgler. Er det ikke synd, så må vi på et eller andet tidspunkt, kan du så bare stave, for der er ikke noget til at gå med. Der er kun den, der sidder fast heroppe. Jeg ved ikke, hvor vi plejer at få en til. Og lukke op det. Og så er du ved at være frisk, Lykke. Altså, jeg har det meget bedre nu. Du ser også bedre ud. Ja. Fordi du er blevet sminket. Ja, nej. Men det lyder også sådan lidt mere. Nej, fedt. Men har du så også noget med buskørselen at gøre? Nej, men det har min kollega, der sidder lige overfor. Okay. Med bus. Det var så ikke sidste år, hun havde det? Eller? Jo. Vi har ikke nogen elastikker, vel? Så hvad? Jeg var bare en ganske tynd elastik. Fordi jeg så mener op på gulvet. Ja, nogle helt almindelige elastikker. Jeg vil bare gøre et eller andet med den bagenden af duen, som ikke skal... Vi har nogle små, hvad hedder sådan nogle sikkerhedsnåle. Ja. Du kan bruge det. Tak. Jeg har mangel på samme. Det er fint. Hey, yummy. Det siger
Nej, det kan vi den her over af. Nå. Ja. Jeg tænkte, det var meget godt, at han tog forskellige. Det var godt, at jeg skulle have taget 2 ens, det ved jeg ikke. Nu bliver det 2 forskellige. Jeg kender det, fordi man sender jo en lærer i, og man kigger jo på det. Men det er rigtigt. Og nok det på her, det er, jeg synes altså, det er jo for at valg. Ja. Jeg er helt sikker på det. Ja, det er bare lidt af det. Kan de ikke bruge det samme bord, og så bare sætte den anden du på? Altså hvis det ikke er sin tror, måske bliver det. Men der kan man ikke få det meget, så der er vi helt op til. Men det er jo ikke nogen, Hun har lige en hel masse spørgsmål til. Hun har lige simpelthen fået men det kan Hvad var det, du lavede? Jeg zoomer jer ind. Nej, der er faktisk 2 personer her, som jeg synes, og jeg ved, at I alle sammen synes, at vi skal hædre, og de skal have en rigtig stor klap, og de skal begge to have noget at dele hinanden med her. Nu står der altså en Grete udenpå, men det er jo altså også dig, det har vi jo set. Det ved vi. Det er altså også mig, der bestemmer det. Nå! Tak for dig i dag, og I vil gøre det igen. Altså, det var simpelthen... Jo, men ved du hvad? Jo, for vi var så lykkelige over, at vi da I sagde ja til at ville lave mad med Grete. Og tak for det, så vi giver med. Ja, jeg synes også, at takke. Der er sikkert bukser lidt. Der er lidt det var virkelig et stående problem. Hvem skal lave det? Jeg har fået noget kaffe, så du kommer lige at lave det. Altså hun har helt styr på det nu. Ja. Hun ved alt om, hvordan hun skal gøre det. Det var ikke, det tager en halv dag at lære, men jeg har set det en gang, så kan jeg det. Så ja, det er godt. Uden ad. Nå, det er godt. Og I to finder lige en på jeres egen alder og drille. Nå, først så vil jeg lige sige, at jeg er meget ked af. Ja, det er vi flere, der er. Det er det, jeg sagt, Lykke. Du er meget skuffet over, at Emmy kan gøre sådan over for din datter. Og lok mig i håret. Ja, det siger jeg. Og jeg undskylder på min datters vegne. Tak. Og det gentager sig ikke igen. Tak for det. Men det var jo faktisk... Annette, nu er det dig, vi skal sæde. Ja. Ved du hvad? Annette, vi synes jo alle sammen også, at du bliver også bedre og bedre år efter år. Og man må nok sige, at... Det er laderingen, der kører. Ja, men vi skal snakke af... Ja, vi har fundet et stykke. Ja, så prøver vi, og så må du så finde nye medarbejdere. Så kommer der nye medarbejdere. Så er der en, der bliver syg. Jamen, så tager du rollen. Det hele, men det går op i en enhed alligevel til sidst. Og der sidder du, og vi synes alle sammen, at du skal have en lille erkendelighed for dit arbejde med os. Tak for det.
det, jeg sagde, at du glad for det. Ja, Tusind tak. Først og lige tak til dig, Lykke, fordi du altid sørger for alle sådan nogle ting her for os alle sammen. Ja, men der er jo, vi har... Du har selv været med til at betale. Ja, nej, det har hun faktisk ikke. Det har hun ikke. Det havde vel været rimeligt. Men det kan godt være, hun har jo, men det ved ikke, så må hun ordentligt med. Og så plejer Lykke at sige noget med tusind tak for min store tålmodighed med jer og sådan noget. Og det sagde hun ikke over, men nu havde jeg lige regnet ud. Og det står der faktisk i kortet. Nå, okay. Så skulle jeg så sige, at nu var det måske også snart på tid, at jeg sagde tak for jeres store tålmodighed med mig. Ja, det er jo noget. Det er jo en helt anden Altså, ting. jeg synes, det har været rigtig klart. Jeg har bare, det har jeg faktisk sagt flere gange her i løbet af vinteren, at jeg har hygget mig. Og jeg ved ikke, hvorfor for mig har det været anderledes end de andre år. Måske har stykket været lidt nemmere sådan bare at gå til. Det er sådan temmelig rimelig lige til, ikke? Og jeg ved godt, at I utrolig gerne vil have, at jeg lige fra starten af skal sige, at så skal du gå derhen, og det skal tage lige så langt, det skal tage så lang tid, og så skal der ske det, og så skal du holde det der i hånden og sådan. Men alle de der små detaljer, det er jo ikke nogen, vi kan få puttet på, før I kan jeres roller. Så fik vi lige det. Ja, det er PSA. Så fryser vi lige, så er der kuglesang. Så vi fryser lige, ja. Til næste år, jeg har lige siddet og bladret på min mobiltelefon, og det ser ud som om det passer, når jeg synes, jeg kan huske, at vi har premiere den 6. marts til næste år. Og så vil jeg sige, som jeg plejer at sige, at mit princip er jo, at alle dem af jer, som gerne vil være med, selvfølgelig skal være med, og jeg finder et stykke, som I alle sammen kan passe ind i. Og selvom I godt ved, at jeg ikke er særlig god tid med at bestemme, hvilket stykke vi skal spille, så er jeg alligevel sådan en rimelig god tid med at begynde at finde ud af, hvad findes der, som i hvert fald har det her antal personer med, som vi nu skal være. Så jeg håber, at I vil være søde og sige fra dem, der siger fra til næste år. Og sige til dem, der gerne vil. Sige til dem, der Måske gerne vil. også Ja, sige sige til næste år. Så siger jeg fra. Jeg troede, hvis jeg kom ind, så gik du alligevel ud, så hvis han skal være med, så kan jeg ikke. Men jeg vil bare sige tusind tak. Det har været alle tider, så jeg har hygget mig, og som sædvanligt er det, når vi når hertil, at så kan jeg mærke cirkushesten, der går der, hvorfor hun egentlig synes, det er sjovt. Ja, det er rigtigt. Så tusind tak. Og ungerne glæder sig hvert år til det her. Så Jette er også. Tak til Lykke. Nu skal du ikke takke til nok. Fordi jeg har aldrig set det.